Tag lykke med din nye BH elcykel Citybike. Det første du skal gøre, inden du skal ud cykle på den her, du skal lige være sikker på, at cyklen den er fuldt opladet. Det kan du selvfølgelig se i displayet, hvor meget strøm der er på. Men ellers, så har du fået sådan en oplader med her. Og måden du gør det på, så kan du se hernede, der åbner du lige den lille skakt der. Så sætter du din oplader til. Når du har sat den til, så sætter du strøm på bagefter. Når den så er opladet, tager du først strømmet af, og så tager du ledningen ud. Hvis du ikke har mulighed for at lade din cykel, hvis du ikke har en garage eller lignende, så tag batteriet af og tag det med indenfor. Her kan du se, der er et lille nøglehul, og her har du, du har to slags nøgler. Det er den her, den lille af den, du skal bruge. Får vi ind her, og der trykker du så anti-clockwise. Og så trækker du batteriet ud fra bunden af her. Når du nu vender det om her på orang, så har du fået sådan en lille adapter med her. Og den kan kun sidde på en måde. Den kan ikke komme i der. Så må du jo vente den om. Så sætter du den i der. Så sætter du den til din oplader her. Og så sætter du strøm til. Det er også en god idé, når du nu har været ude at cykle i frostvejr, så tag batteriet med ind og lad det ligge et par timer, inden du lader. Så får din batteri en lang levetid. Når du skal have batteriet på igen, så sætter du det først i, op for oven, som skruer i, op for oven. Sætter ned her, så tager du fat med begge hænder, og så klemmer du. Bumlum. Og så låser du for den igen, og der trykker du clockwise og låser den. Nu er du klar til at komme ud i cyklen. Inden du tager ud af cykler, så sørg lige for, at din cykel den er rigtig indstillet. Inde på cykelbloggen.dk har vi lavet nogle film, hvordan man indstiller sin cykel. Den her BH, den har sådan en rigtig smart feature her. Du kan se her, den her lille tab, den trykker du ned her, trykker du op her, og så kan du indstille din cykel. Du kan dreje den længere ned, det er en klokke, der også på, dreje den længere op. Der ser en skrue her, den kan man løsne lidt, hvis den går for stram. Så har du lige en 5'er i din Umbraco. Så kan du se, nu kan du ændre droppet på den. Og du kan også dreje styret her. Så du kan simpelthen finde din komfortzone, som bliver rigtig behagelig for dig at sidde på. Sadlen, den kan du selvfølgelig også justere på. Du kan justere den op og ned på den der skrue der. Og op i bunden sidder der også en skrue, hvis du vil have sadlen længere tilbage eller længere frem. Pas på, at du ikke får sadlen for langt frem. Du skal jo ikke begynde at lave koldbøl på din cykel. Når du har din cykel ordentligt indstillet, så er du jo klar til at komme ud i cyklen. Og jeg skal ikke lære dig at cykle, men jeg vil anbefale dig, at du altid først står over skrivs, og så starter du med at cykle. Når du stopper igen, husk, du har håndbremser på den her, der er ikke fodbremser på. Lær stille og roligt at bruge din forbremse først, og så din bagbremse. Når du stopper op og skal af cyklen, stopper du først op, og så kravler du af cyklen. Ikke noget med at svinge benet over og ind imellem og ligge ned og slække asfalt. Det kan ikke betale sig. Se, vi ved, at den her cykel den har kædeskærm og 8 indvendige gear. Og vi ved, at du kan give den forskellige mod. Det kommer vi lige tilbage til op på dit display. Du skal bare sørge for, at der er harmoni i det. Det er ligesom en bil. Du skal ikke starte i 8. gear, så bare give fuld gas. Så når du skifter op i gear, så skifter du også op, så du kan give den noget power. Altså, hvis du gerne vil have lidt hjælp, så er det jo bedst at tænde for den. Og det gør du altså her. Her har du dit display, og det skal selvfølgelig indstilles, så det passer dig. Her i midten, den holder du lige ned. Ups, så kommer der lys i. Nu kan du se, at den er nede i sort. Ikke også? Hvis du lige vil have lys på din cykel, så holder du minus inden. Minus har vi der. Den holder du inden, og så kommer den der ikon frem. Nu har du tændt lyset. Forlyset. Ikke også? Og baglyset er også tændt. Holder du den ind igen, så slukker du for lyset. Og det er både for og bag. Når du kommer ud af cykel, vi starter ned i første gear, og vi starter i sort. Trykker du op her, den har 5 og sidst, men det er 8 gear. Så det skal sådan nogenlunde være balance i det, at du kører op i gear. Når du synes, din kadence bliver for hurtig, kører du den op. Hvis du vil have lidt mere hjælp, så kører du den op. Er du helt op i rød, jamen så får du fuld skrald på den.
Det du også kan gøre, men ikke mens du kører, når du holder stille, så kan du holde begge to ind her, både minus og plus. Se, så kommer du ind i menuen, og der har du oceaner af muligheder. Har du problemer med at finde ud af det, så har vi dygtige mekanikere. Når du skal ud af settingen igen, så er du nødt til først at slukke for den. Den midterste knap her, den holder du ind, så er den slukket. Nu tænder jeg den lige igen, for jeg skal lige vise dig en ting mere. Det din cykel den også har, den har noget, det vi kalder walk assist. Det vil sige, at du har tændt for computeren, så trykker du her på plus, og så kører den. Det er ligesom den græsslåmaskine. Men det er beregnet til, det kan jo være, at du skal op ad en kælderskagt, eller du skal gå på en gågade eller et eller andet, det går op ad bakken. Så kan du lige bruge den til at få lidt hjælp. Vælg nu en tur i skoven. Har vi en dæmper på her. Hvordan åbner du med det her lås her? Sådan der, se. Nu har du fine dæmper på. Og herom, så låser du den, og det er mere, hvis du kører landevej. Jeg vil godt ønske dig rigtig held og lykke med din BH elcykel Citybikes.